huske, at mine venner kom op på hospitalet og sagde til mig sådan noget, så Maren, nu er du sgu blevet mor. Og mit svar var sådan lidt, ja, nu ser vi lige. Hvad er det for et svar? Man læser jo slet ikke bøger om spædbørn eller sådan noget. Man er jo så optaget af sin egen graviditet, så man jo kun læser lige frem til, at man føder. Og resten, det ved man jo intet. Jeg vidste intet om, hvordan man passede et spædbarn eller sådan der, fordi jeg var kun optaget af den der graviditet, for jeg tror ligesom, det var, at det endte med, at man fødte, og så var det klaret, ikke? Jeg synes også, jeg var sådan følelsesmæssigt angrebet af det. Altså, jeg var jo vildt lykkelig og i virkeligheden også vildt bange, tror jeg, hvis jeg sådan skal være helt ærlig over for mig selv, sådan over, om jeg nu kunne finde ud af det, og hvordan man lige gjorde det. Og jeg havde da passet masser af børn som teenagepige, men jeg havde sgu da ikke ammet dem. Så lå hun ligesom der, og jordmoren spurgte, om man ville give hende tøj på. Og jeg var sådan, ej, det må du godt gøre. Altså, jeg kunne ikke, helt lille menneske går i stykker. Altså, jeg var sådan, havde lidt den der, lidt bange for, jeg havde slet ikke den der, det er min, og jeg må gøre med hende, hvad jeg vil. Altså, slet ikke, det er sådan noget, det var mere jordmoren, der havde styr på det her. Jeg tænkte, jeg kan jo ikke, hvad skal jeg så gøre nu? Altså, så lå jeg sådan med fingeren ned foran næseborene på hende, for at mærke, om hun trak vejret, eller sådan skubbede til hende, for at se, om hun havde reflekser. Fordi jeg var så bange for, at hun skulle dø fra mig. Og så sagde jordmoren, ved du hvad, der er simpelthen så fyldt op over på fødselsgangen, og jeg kan jo se, at altså, du har jo klaret det fint, og der er jo ikke nogen komplikationer, og hun sutter jo fint, så hvad siger I til at tage hjem? Jeg havde været på hospitalet i alt i 8 timer, fra jeg var kommet ind, ikke? Så det sagde jeg, du må da være gal i hovedet, altså det kan jeg da ikke. Jeg har aldrig skiftet en ble i mit liv. Jeg ved ikke, hvad der er op og ned på noget som helst, altså jeg kan ikke. I må hjælpe mig, I må gøre noget.